fint, og så tager nogle billeder, når vi er tilbage. Ja, ja. Så jeg har to kameraer på mig i dag. Ja, ja. For det her er halvdårligt batteri, der sidder på. Vi kører ud forbi. Vi har jo en spændende kunstmuseum her, så kører vi til venstre her. Til venstre? Ja. Så kan vi køre sådan en rundtur omkring det her. Ja. Så kører du til venstre her, ja. Det var det, ja. Kan man egentlig godt se, hvor stærk man kører sådan en her? Det er der er speedometer. Ja, det er det. Ja, det er ikke en bil, jeg er... Det er ikke en racer, det er det ikke. Jeg kører ikke stærk i. Det er ikke... De gamle biler, de er ikke til at køre stærk i. Det er ikke en Skyline, Patrick. Nej. Det er sådan en hyggebil. Ja. Ja, det er så charmerende i gamle Volvo. Jeg har fem af dem. I 70'erne, der var der nogen. Så var jeg ung rejsen, der fik jeg en ny hver år. Ja. I februar i træk. Ja. Derfor synes jeg, det kunne være lidt sjovt. Ja. Men jeg har for mange derude. Jeg har 4-5 biler derude, og det er lige og egentlig. Hvad har du ud over den her? Jamen, jeg har jo den... Den boble der? Ja, dem har jeg to af. Ja. Så har jeg Nobel Rekord. Og Mercedes. Ja. 280S. Flexer overhovedet ikke lige så meget karosseriet, som andre sådan gamle biler gør. Meget stift karosseri i forhold til. Det er meget solid bil. Er det ikke svært, at, hvis man er bilsom, er det så ikke helt svært at finde de typer biler, man vil have? Ja, det er ret svært. Jo, man skal jo se noget af de hjerte, jo. Det er jo lige ved at se. Og så? Det er så vores, ja, det er jo skole og kunstmuseer og alt det ligger så her. Og I har nok også hørt om den skulptur der. Ja, jeg tror faktisk, jeg har set den op til flere gange. Ja. Den er ret berømt, at der er folk, de bor i deroppe. Så bare tilbage, eller hvad? Nej, du kan godt købe fortsæt her. Okay, så tager jeg lige en tur. Ja, det giver lige en tur. Ja, det kan du godt køre rundt. Så er det nu, man åbner det her vindue her? Vindue til det den her. Det er bare skubbet ned frem for. Sådan her. Hvor den står. Ja. Bare rykke sit, tror jeg. Hvor er det? Den her gang, der kommer frem. Den her, den. Og det er bare ture. Det er noget her. Ja. Skal jeg holde telefonen igen? Sådan her. Så vi kan åbne. Skal vi lige prøve det? Åh, det skulle vi nok have fejret før. Nu sidder jeg jo. Ja, vi skal gå en vej til venstre her. Ja. Men det kan vi bare køre rundt her, og så gøre det. Ja. Det er sådan en lille banegård, fordi der kommer mange studerende her. Ja. De står så af her, og så kan de gå op til skolen. Så skulle vi lige have, når nu kommer op, så skal vi det højere. Lad os så sige, hvor stammer selve bilen fra egentlig? Hvor stammer selve godteriet fra bilen her i? Hvor det kommer fra? Ja. Ja, det er bygget. Ja. Jytteborg jo. Ja. Alle Volvo kommer fra Jytteborg. Ja, selvfølgelig så er der jo andre komponenter, som er bygget sådan forskellige steder. Ja, det er alle. Kompressorerne, det er Stolberg. Det er ikke det. Vi er næsten op til højre her. Ja.
faktisk rigtig pæn, den der gamle, fine bil. Ja, den er B18 motor, dem der, de sidder jo i, og det er jo næsten ikke til at slide op. Ja, det er jo nogle brugt stærkere. Ja. Mange af dem, der kører jo både 5-600.000 km. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg havde en, her i sommer sad jeg en 850'er som markeracer, den var heller ikke til at sidde over, den blev fandme kørt hårdt og sådan, da den blev ude og køre race, markerace i den, det er stærk bil af de der Volvo her. Ja, vi skal bare til højre igen her også. Ja. Man kan også se, at du har en Ford Mustang hønne. Nå ja, vi havde inde i galleriet. Ja. Ja. Jeg har mest til de der Volvo'er og Saab her også. Ja, den er så lige solgt, den kan jeg vise dig, når man er den er så ikke en terrar. Men det bliver en gang. Ja. Det er en fin bil. Hvis det er en rigtig fin bil, så kan vi godt få lov at komme ind. Uden at være veteran. Ja. Så for eksempel i Mustangen fra 2003 og med SL'eren og sådan noget, du. Ja, ja. Det kan være, så er det sjældent også, ikke? Ja. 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 Så skal de helst være i hvert fald være mindst klassiker, det er 25 år. Ja. Ja. Ja, det er ikke noget med, at det skal være en veteranbil, og det er ikke noget med, at det skal være mindst over 30 år. 35. Var det 35? Jeg tror, det var 30 kun. Ja. De der 5, jeg har, de er alle sammen over 35 år. Ja. Ja, okay. Men det er fordi, alle dem, jeg har spurgt, er lige altid sagt 30, nej, eller? Nej, de er 35. Så det er også der, de bliver billigere at have. Ja. I forsikring. Det er også, hvis der skal de være 35 år. Så skal du bare rundt her sådan lige derovre. Og det føles faktisk rigtig meget afgivet og meget godt moment i den og sådan. Ja, det er jo sådan en hyggebil, hvor man tager det stille og roligt. Kører lige stille her sådan lige der, ja. Hvis jeg skal skynde sig, så når jeg har kører lange ture, hvis ikke det er den, jeg kører i daglig, så har jeg jo den der 280S. Det er jo en forholdsvis hurtig veteranbil. Ja. Den kan jo nemt skulle tage vand på. Ja. Det er jo sjældent, det gør. Dejlig store, tynd ret og sådan, det ser man sgu ikke i dag. Nej, det gør man ikke. Ja. Det er jo også på grund af, at den ingen savestyring har, så man nødt til at have så stor en ret, hvor der er greb. Det er lige den rekord, jeg har. Den har også en stor ret. Det er lige, og så skal du bare ind til venstre her igen. Nå ja, det kan jeg godt se, industrivejs. Ja. Nu har du da fået en fornemmelse af den der kører en gammel bolle. Ja. Prøv at se. Kunne det lige nu? Det er faktisk også. De har jo ikke sådan et sted oppe på Fyn, som de har. Vi har den der Stavner-samling, Strøger-samling. Ja, den har vi lige besøgt her for nylig. Det er jo mere avancerede biler, han har. Ja, det er jo sådan en Ferrari og sådan noget. Det er en flot samling. Men det er jo sådan lidt avanceret. Der er nogle halve biler, der er lige så meget som alle vores sammen. Mm. Jamen det var da smart. Der var lige lukket døren op over der. Kan det have på sådan? Ja, det er ved en Bentley, ja. Jeg har bare kørt den ind og overladet den til dig. Ja, det må du godt. Så kan jeg lige banke på plads derop. Ja. Så kan jeg bare godt stoppe med optagelsen, ikke? Det kan du bare, Patrick.